så den, så skal den ind bold. Ej! Ej! Godt forsøg!
Daniel. Ej, nu kører Tvistu. Yeah! Kom nu den, Paul. Kan du høre den? BSV! Det er ikke så lidt, som der er kommet nu. Men det er godt for kartoflerne, har jeg hørt. Det er BSV! Det er rigtigt, de har munden i hovedet og Hvad skyder du? Skyd! For satan, Glenn! Ja, det er i orden! Og forsøg!